Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Mit navn er Kronby, og i dag skal vi kigge på makeup. Jeg har været så heldig at få tilsendt en lille æske fra Mac. Jeg har på Instagram vundet en af deres giveaways, så jeg har ikke betalt for det her. Der er ikke nogen, der bedt mig at snakke om det. Så, og jeg har ikke åbnet den nu. Så det er en unbox with me. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det var, det handlede om. Hvad der var i giveawayen. Jeg tror heller ikke, de nævnte det. Jeg tror bare, de nævnte, der var en giveaway. Nu må jeg altså se. Det første her er en Prep and Prime. Meget lækkert design. Jeg er på. Og jeg tror, det er en af deres Fix Pluses. Ligner det. Det er en Fix Plus. Men der er noget shiny. Og se her, der er sådan en masse iridescent. Hvor cool er den her ikke lige. Wow. Room Fiction. Skin Refreshing Mist. Shake well before use. Jeg tror, det er sådan, mega lækker til sommer. Music licensing reimagined. Det dufter i hvert fald dejligt. Med de her små guldspæks i, så tænker jeg, at det er sådan en, der giver lidt glow. Den skal jeg nok få brugt. Jeg bruger Fix Plus i forvejen. Det er en af mine yndlingsprodukter fra Mac. Så har jeg fået en lille prøve. En Mini Mac Ruby Woo Retro Matte Lipstick. Det er virkelig en Mini Mac. Og det er bare sådan en True Red. Nice. Den kan man have med i så den mindste lille taske. Så er der sådan en her. Noget Extra Dimension Skin Finish Powder. Forårs indpakning, pink og blomster og sådan noget. Det må være en blush. Det er Royal Flush Extra Dimension Skin Finish Powder Lumiere. Artlist.io. Så en blush. Det ligner en farve, som jeg gerne vil bruge. Den er lidt mere forårsagtig, men der er sådan nogle små guldspæks i den her også. Så noget, der mener, der skal fange lys. Så det må vi se. Så har vi det sidste, der er i æsken. En eyeshadow palette med 12 farver, der hedder Botanic Panic. Der kommer i sådan en gul beholder her. Mega nice spejl til gengæld. Den vejer også lidt. Okay, rigtig forårsfarver. Hvad er det, jeg se? Pasteller, lidt shimmers. Jeg kunne godt finde på at lege med det her. Det skal nok give noget godt. Jeg sidder allerede for idéer til, hvad jeg skal gøre med det her. Nice. Og her har vi navnene på. Skal vi lige tage nogle swatches af det hele. Det første her er Aqua. Og lige under den, så er der Surf USA. Så sådan der ud. Og så har vi en lidt nude, der hedder Magnetic Field. Meget cremet. Så har vi Mary Gold Digger. Med sådan en True Gold Metallic. Royal Woo. Sådan her. Artlist.io. Gul en hedder det. Og under den, der har vi Keep On Twinkling, som er den lyserøde med sådan en lille guld shimmers i. Rigtig sød neutral. Så har vi Floral A Go-Go. Med kobber, meget blød. Og Picnic Panic. Her med sådan lidt neon grøn, næsten gul. Den er mere grøn i virkeligheden. Og under den har vi Jam Session. Lidt af en her. Så har vi den her. Der hedder All Thorns No Rose. Og lidt med brun i. En, der hedder
Panic. Music licensing reimagined. Rødlig brun her. Og sidste, den hedder Magic Mushrooms. En lille en med lidt shimmers i. Meget forårs inspireret, og jeg tænker helt klart, at vi skal lege lidt på et tidspunkt og lave et look med det her. Er det noget, I kunne tænke jer at se, så giv et like eller skriv noget i kommentaren, hvad I godt kunne tænke jer specielt af de her farver, hvad for noget I gerne vil have et look med. Så prøver jeg at lave et eller andet spændende. Det var egentlig det, jeg havde for i dag. Hvis I kunne lide videoen, så giv et like. Jeg synes altid, det er fedt med en unboxing af en eller anden art, om det er et haul, noget jeg har købt på internettet, eller om det er noget, jeg får tilsendt, hvilket er meget sjældent, så jeg er meget glad for det i denne omgang. I må have det super godt, til vi ses en anden gang. Ciao!